looking for the walking carpet. Velkommen til morgenkaffe med Filmhulen. Det her det er afsnit nummer 2, optaget den 16. i 5. 2020. Det er Lars' fødselsdag. Tillykke, Lars, med tak. Fødselsdagen. Det er som sagt andet afsnit, og det vil hjælpe os vanvittigt meget. For det første, kæmpe, mega fed, mange tak for den super, super respons, vi har fået på det her. Det er jo et nyt program, og det er jo ikke noget, vi vidste om var noget, der ville blive taget godt imod. Det er jo lidt noget andet, vi er vant til, men det er blevet taget super godt imod, og ja, det her er afsnit nummer 2. Vi kunne rigtig godt tænke os jeres hjælp, og det er måden, I kan hjælpe os på, er ved inde på YouTube og give os et like, eller et dislike, hvis man synes, det er noget værd at forfærdelig skrammel. Inde på YouTube, der må man også gerne, hvis man har nogle spørgsmål eller nogle emner, man kunne tænke sig, at vi snakker om, må man meget gerne skrive det kommentarfelt, ligesom Michael Køge har, som vi tager op i dag. Og spoiler. Inde på, hvis man lytter ind på iTunes eller Spotify, så må man gerne skrive en anmeldelse af vores podcast den. Og igen, vær hudløs ærlig. Hvis man synes, det er det fedeste nogensinde, så må man gerne skrive det. Hvis man synes, det er mest forfærdeligt nogensinde, så skriv det. Alt sammen hjælper os. Vi skal takke mange gange Fredo's Coffee Right for at sponsorere dagens varme kop kaffe. Vi har rykket indendør, fordi at vejrguderne ved ikke det samme som vi vil. Så vi sidder desværre ikke ude og nyder det ellers gode forårsvejr, som lige på min fødselsdag besluttede sig for at være niks. Det skal være blæsende vind i dag. Så vi sidder indendør og må, skal vi sige, have den til gode og kunne sidde udenfor. Mens vi er i gang med at takke mennesker, nu har Morten takket jer, så vil jeg gerne takke Philip Pors for at have lånt os denne ufattelig, utrolig flotte titelmelodi. Så der skal selvfølgelig lyde en kæmpe opfordring til jer om at hoppe ind og give ham et lyt. Han ligger på Spotify og på din foretrukne streamings musiktjeneste. Og han ligger som Pors udropstegn, og han ligger som Philip Pors Jebsen. Jebsen. Og vi er som sagt gået i gang med anden episode, og vi sidder i dag med, du har lidt kage, kan jeg se derovre, du har meget kage derovre. Det ikke er som mit. Det ikke er som dit? Nå, nej, det ligger på din tallerken. Altså, Astrid. Astrid får også lidt. Jeg har noget brød, og har også lidt kage. Men skål i kaffe, Morten. Skål. Og jeg ved ikke, om du har dagens første nyhed. Det kan jeg godt have. Mm. Public service, fordi I slipper for fuglefløjt og vind i mikrofonerne, så er der en anden ting. Til lytterne derude, public service, så vi sidder ikke udenfor med fuglefløjt og vindstød, men til gengæld så sidder vi indenfor, og vi har to mikrofoner i dag. Det er første gang, vi prøver at optage med to mikrofoner, så hvis det lyder lidt anderledes end hvad I er vant til, så er det derfor. Har du dagens første nyhed, vi skal igennem? Jeg har dagens første nyhed, og ligesom sidste gang, der smider jeg altså de helt, helt tunge drenge på bordet. Jeg tager fat i Empire igen, som har lavet et interview med James Cameron. Og James Cameron, de snakker lidt om, at hvad laver du her i coronatiden? Du kan ikke lave film, du kan ikke lave alt det lækre, du plejer at lave. Hvad går du rundt og fordriver tiden med? Er han også færdig med Avatar, ikke? Ja, jo, det ved jeg ikke, måske. Jeg overvejer faktisk at tage Avatar-nyheden med, men jeg tænker, nej, det gider jeg ikke. Avatar, dødt. Dødt. Filmhulen. Nyt. Avatar, 0 kroner. Vi kommer fra James Cameron og interview med Empire. Og det, de snakker om der, det er, ja, som sagt, det er, hvad bruger James Cameron sin tid på? Og han bruger sin tid sammen med sin familie, og de sidder og ser film. Og han, jeg sad egentlig sådan og grinte lidt af det, fordi at, det han sådan sagde, det er lidt til Michael og Mads og, sådan, og Dennis, og den så skyld af, Allan, har sagt lidt til os. Mm. Og det der med, at hans børn ser nogen film, og han kunne egentlig godt tænke mig at prøve at udvide deres perspektiv, deres filmiske perspektiv lidt, og det er jo lidt det, vi også har fået at vide. Ja. Og det er det, vi har taget til os, og det er det, vi takker jer med kysseren for de nævnte personer, og endnu flere. Så igennem det her interview her, så kom de ind på James Cameron's Guilty Pleasure-film. Og det ville være lidt ondt at spørge dig,
hvad tror du hans guilty pleasure film er? Men jeg kunne godt tænke mig at spørge dig alligevel, men du får lige lidt hjælp. Okay. Får lidt hjælp. Quiz time. Det er en film vi har snakket om, at vi vil lave et afsnit over. Jeg tror ikke at vi kommer til at nå at lave et afsnit over, i hvert fald ikke lige i den her tid her. Det var en film jeg foreslog vi skulle snakke om, så tak for det, Lars. No. Og det var i relation til noget der udkom fra et andet medie. Vi er ude i noget Netflix. Nej. Det kan godt være, at det ligger på Netflix. Måske. Det ved jeg ikke pas. Det kunne udkomme i noget andet medie. Ja, du ved, altså, der ud, et andet medie, det, altså, hvad skal man sige, filmens titel er på flere medier, det er ikke kun film. Og det udkom her for halvanden måned siden, på et andet medie, hvor det gav mening at lave en film. Altså, snakke om filmen, der så passer til det. Det lyder som noget VR. Det er det ikke. Det er tjern, jeg ikke ved det her. Ja. Og det er sådan... Okay, jeg hjælper dig lige endnu mere. Jeg vil lige høre. Okay. Spillet udkom for halvanden måned siden. Cirkus. Spillet? Ja, spillet udkom for halvanden måned siden. Hvor det var sådan... Det helt store, så sagde jeg, vi skal snakke om filmen, der passer til det spil. Resident Evil. Yes. Ah. James Camerons Guilty Pleasure, en af dem, seriøst? Er Resident Evil. What? Og grund til, at, eller det han siger i relation til det, det er, at det, han nu quoter deres Empire's quote, der han siger... One of my guilty pleasure films that I actually think is quite beautiful made is Resident Evil. Og jeg antager, og igen, jeg har ikke læst hele interviewet, fordi jeg så skal betale Empire for at få lov til at læse det hele. Men det gør vi ikke her. Det gør vi ikke. Nej. Hvad hedder det? Jeg går ud fra, det er etteren, han snakker om. Og der kunne jeg godt tænke mig at smide over på dig, Lars. Jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er, du har set Resident Evil 1, hvis du har set den. Grundskolen. Grundskolen, så vi er noget folkeskole. Ja. Ja. 8. tror jeg. Grand 7, ja. Hvad tænker du om det, at det er hans guilty pleasure? Jeg kan godt forstå 1'eren. Til dels også 2'eren. Jamen, det er godt spørgsmål egentlig. Altså, jeg synes, for det første er det meget nice, at han har sådan en film som sin guilty pleasure. At det ikke er landet. Ah, men altså, Alien 2, jeg har selv lavet den. Den er bare konge. Min guilty pleasure film er Stalker min... fra 1979 af Andreas Tarkovsky. Ja. Når jeg bare skal slå hovedet fra, så ser jeg bare Stalker fra Rusland. Gerne uden undertekster. Jeg synes, det er fint. Jeg tror, det kommer lidt som et, ikke et chok, men det er en overraskelse for mig, at det er den, der er hans guilty pleasure. Fordi han, der tror der er mange, der har sådan, hvad hedder True Lies som en guilty pleasure. Og det han har også lavet. Ikke det, den hedder True Lies? Jo, og det, den snakker jeg faktisk om i artiklen også. Okay. Ja. Men jeg tror ikke, jeg tror måske, jeg havde forestillet mig, at han havde noget andet som sin, noget større. Altså, hvad er du ude i? Fordi man kan sige, at jeg lavede Stalker som en joke, fordi det er så meget artsy filmer, det var måske ikke lige det, jeg sammenligner James Cameron med. Men hvad havde du ellers tænkt kunne være hans guilty pleasure? Det eneste, sådan, den der kommer først ind i hovedet på mig, det er Independence Day. Jeg ved ikke hvorfor, men den er storslået, den er flot, den er sjov, den er underholdende, det er en god film. Og den gjorde noget nyt for filmens verden. Så kunne den film godt have været lavet af James Cameron. Så det, den slår mig som en film, som egentlig kunne være hans guilty pleasure. Eller Ghostbusters. Eller Ghostbusters. Jeg føler, at sådan, vi er mega professionelle. Vi optager jo forresten med to mikrofoner, så det kan godt være, at lyden bliver fuldstændig fucked. Men vi optager med to mikrofoner, og vi sidder lidt længere væk fra hinanden, vi plejer at gøre. Så det er vi sidder ikke og kæler hinandens knæ, som vi plejer at gøre. Jeg vil bare lige nævne, der er sådan en professionel vibe over det, vi sidder begge to med hovedtelefoner på, og vi kan høre det er faktisk irriterende. Det er faktisk lidt irriterende. Jeg er ikke vant til at høre mig, som det er dig, der er vant til at have hovedtelefoner på. Ja. Nej, hvad hedder det? Jeg var også lidt fedt. Altså, jeg kan selv godt lide Resident Evil, men det er også en guilty pleasure for mig. Og jeg kan egentlig godt lide dem alle sammen. Det bliver meget, meget stort og crazy daisy derudaf, den længere vi nærmer os, men sådan er spændende også bare. Altså, ja, lige præcis. Altså, sådan er det også med spillene. Så jeg synes faktisk bare, det er fedt. Jeg kan også rigtig godt lide etteren, og det er egentlig fordi, der er sådan lidt mere horror over den, jeg synes, der er i de scenere, som bliver lidt mere, ja, de bliver lidt mere derudaf, og sådan lidt mere action. De kører meget på 3D. Ja, de kører rigtig meget på 3D. Hvor mange er der? Der er en 6-7 stykker? Ja, 7 tror jeg faktisk, der er. Uden lige at være sådan... Jeg tør ikke lige lægge hovedet på bloggen, jeg har ikke lige undersøgt. Det kunne man gøre to skønner, men det gør vi ikke. men ja, jeg er overrasket, som du siger, meget, meget enig med det, du siger, men synes, det er super, super fedt. Ja, så man kan også godt sætte i den. Men det var ligesom min første nyhed. Smidt den på bordet, lagt den derude af. James Cameron, Guilty Pleasure, Resident Evil. Boba Fett vender tilbage i Star Wars-universet. Sådan.
Det er nu officielt, at Boba Fett ikke blev slået ihjel af The Sarlacc Pit. Han vender tilbage til The Mandalorian Season 2 sammen med en masse andre karakterer. Det er ikke super relevant for Danmark, fordi Mandalorian er ikke udkommet i Danmark endnu. Men det er en stor nyhed for os Star Wars fans, som vi sidder jo bare rigtig mange derude og tænker, fedt, Boba Fett er med, Boba Fett er med. Hvad er dine tanker om det, inden jeg fortsætter nyheden? Jeg sidder sådan lidt og ser lidt opgivet nu. Og igen, ved du, hvem Boba Fett er? Ja, jeg er jo... Det er ikke ham med de to pistoler. Det er ikke ham med de to pistoler. Nej, det er hans far, Jango Fett. Boba Fett, det er ham, som har en samdrag på, bare grøn, og så har han et gevær. Det er ham, der i, hvad er det, toeren, falder ned og dør, ikke? Eller det er jo så i femeren. Sekseren. Ja. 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 Det er, ude i sandørkenen, det der lige monster præcis. Der, det er ham, der dør, ikke? Ja, det er Boba Fett. Mm. Ja, super. Tag alle Star Wars fans ned. Jeg er ikke verdens største Star Wars fan. Jeg synes, det er nogle super, super fede film, men jeg er ikke så bibelsk omkring, som nogen er, hvilket er super fair. Jeg ser sådan lidt fortabt ud, da du fortalte det, og det er egentlig fordi, at Boba Fett er i min optik, sådan hvad jeg sådan har hørt derude af, er jo ikke nogen bærende karakter i de oprindelige Star Wars film, og har en meget, meget lille rolle, så det er egentlig mere fans, der har bygget ham op, selv fordi man egentlig synes, han var fed. Jeg synes, det er en smule ærgerligt, fordi at det jeg føler lidt, at Disney, de tager bare fanservice nu. Mm. Det er bare sådan, fans, de kan godt lide det, de skal have det. Fordi at hvis vi giver dem det, så skal de nok se det, og så er der flere penge i det. Ja. Og jeg kan sagtens forstå den forretningsmodel, 100%. Altså, det giver super gode meninger. Jeg tager simpelthen min hovedtelefon af. Det er lidt vanvittigt, det her. Jeg kan 100% godt forstå det. Mm. Problemet for mig, det bliver lidt det her med, at der er ikke, altså, så er vi lidt tilbage i Marvels problemer, så det med, der er ikke nogen konsekvenser. Altså, det var sådan lidt, han falder ned, han er tænkt som en ligegyldig karakter, han dør. Ikke? Det er ligesom i The Rise of Skywalker, The Emperor, han dør. Han er ikke i live igen. Og hvis, så skal der komme en ordentlig forklaring på det. Altså det er lidt den samme fornemmelse, jeg har med det, at nu begynder de bare at køre fanservice for fanservice skyld, fordi de ved, at det tjener penge. Ja. I stedet for, at der er en plan med det. Altså jeg mangler lidt planen. Og igen, jeg har ikke set sæson 1 endnu, fordi jeg er ikke pirater. Jeg har ikke set Mandalorian sæson 1, for jeg er ikke... Gør sådan noget, selvom at det var på tidspunktet den mest downloadede serie nogensinde. Ja, men det er Disney Plus egen skyld. Ja, ja, fuldstændig. Men jeg har det sådan lidt, det virker lidt som om, at der ikke er en plan, og de bare gør det for fanservice skyld. Og det synes jeg er ærgerligt, ligesom jeg også synes, at det er fuldstændig håbløst, at de gør det i Marvel-universet. Det holder jeg af andre årsager, ikke at død ikke har en konsekvens. Ja. Så det er sådan en umiddelbare tanker, uden at jeg kender ikke super meget til Star Wars, det dybere univers og bøger og tegneserier. Jesus, der kom en hund her. Pas på kagen. Fearless. Så det er mine umiddelbare tanker omkring det. Jeg synes, det er faktisk et rigtig godt perspektiv at have, fordi John Campiers show med John Campier og... Hvad hedder hans? Robert Meyer Burnett. Robert Meyer Burnett. De snakkede om det, da nyheden var Onion Heart. Og der sagde de det her med, at de synes, ideen er god, hvis de ikke gør det, du siger der. Det skal ikke, for det første skal det ikke være en cameo. Han ligesom lige passerer ham i skulderhopskub. Sådan, kigger lige på ham, og så går han videre igen. Nej tak. Så skal vi starte sæson 2 ud med, at vi ser Boba Fett for x antal år siden. Jeg kan ikke huske, hvor langt frem Mandalorian foregår. Overlever så Sarlacc Pit. Altså første afsnit skal bare være ham, der kommer ud af den her Sarlacc Pit her. Og måske en første afsnit handler om, eller måske sideløbende historie med, hvordan han så kommer frem igen. Altså han er jo sikkert, han bliver jo anset som værende død. Jeg tænker, snakken går hurtigt. Verdens bedste, universets bedste bounty hunter er blevet slået ihjel. Hvad nu? Han ligesom skal kæmpe sig op i hierarkiet igen. Sådan lidt en sideløbende historie, samtidig med, at vi følger The Mandalorian. Og så på den måde får han en bærende rolle, enten i sæsonafslutningen, eller midtvejs igennem sæson 2, eller han får en bærende rolle i sæson 3. Fordi vi ved jo, ligesom sæson 3, den er blevet greenlit, vi ved, at de færdiggør produktioner på sæson 2 snarligt, for de får lov til at gå i gang igen, og så får lov til at afslutte det. Så jeg er enig med dig på det punkt der, og det er også det, som de nævner i den video der med John Campiers show. Derudover så synes jeg lige, at jeg hurtigt skal vende, at det er ikke den eneste, som vender tilbage i Star Wars-universet.
Der er en karakter, som hedder Bo-Katan Kryze, som spilles af Katie Sackhoff. Og det er en karakter, der både har været med i Rebels og været med i Clone Wars. Og hvis ikke man ser de her serier, så ved man ikke, hvem det er. Og jeg tror ikke, det har nogen betydning, hvis ikke du ved, hvem det er, når personen er med i film eller med i Mandalorian. Og så derudover, lidt svært, om det er blevet confirmed eller ej, men Ahsoka Tano, som er en bærende karakter i The Clone Wars, en af meget, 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 meget liked karakter i Clone Wars, vender tilbage og skal spille af Rosario Dawson. Jeg kan lige name drop, når hun har været med i, men hun har bare været med i så meget som sådan B-karakter, som sidekarakter. Hun har aldrig sådan rigtig haft en bærende rolle i noget stort i hvert fald. Det er, hvad der er, han... Timura Morrison, der vender tilbage som Boba Fett, ham der spillede Jango Fett i episode 2. Attack of the Clones. Og det var Screen Crush og Variety. Variety! Jeg fik de nyheder fra. Det er faktisk, de er gode, de her rundstykker. Det er de godt, er sindssygt gode. Må du prøve at smage det sidste af kagen her, når jeg har talt, så... Nu var jeg blevet snydt af hende der. Ja. Var det den her, jeg blev snydt af? Ja. Der er noget indeni. Ja. Nå, mens du lige beundrer det sidste stykke af kagen, så har vores gode ven, Michael Køhl, været inde i kommentarfeltet på vores første morgenkaffe med filmhulen og skrevet en kommentar både til noget, det vi snakker om, men han har også sat et nyt spørgsmål. Og jeg synes faktisk, at det var så godt et spørgsmål, at det kom med. For jeg synes, det er enormt interessant, og jeg har egentlig lyst til, som jeg også skrev til dig, at kaste den lidt over på dig. Jeg har ikke læst spørgsmålet. Nej. Og jeg har ikke set filmen, så det er super godt. No. Så derfor kan jeg kaste lidt over på dig, for jeg tænkte, det kunne være fedt med begge perspektiv egentlig. Ja. Fordi spørgsmålet er meget interessant. Men han, det, og igen, bare lige for at plukke det en gang mere. Hvis der man lytter til det her, eller der er nogle filmnyheder, whatever det kan være, man godt kunne tænke os, at vi snakker om i det her morgenkaffe med filmhulen. Det behøver ikke nødvendigvis at være filmnyheder, det kan være alt muligt. Skriv spørgsmål ind, og så kan det være, vi tager det med, hvis vi tænker, det er relevant. Nå. Michael, han skriver her, Parasite bliver genudgivet biografen i en sort-hvid udgave, ligesom Mad Max Fury Road og Logan på Blu-ray. Hvad er jeres holdning til, at man genudgiver en film i sort-hvid, når den oprindeligt er skudt i farve? Føler I det tilføjer noget til oplevelsen, eller er det bare easy cash grab? Sindssygt godt spørgsmål. Ja, det vidste jeg ikke engang. Altså, kommer den ud i biografen igen? Sort-hvid. Ikke danske, går jeg jo fra. Det var Parasite? Yes. Altså, så er vi Jong Hong-bu? Ja. Parasite i sort-hvid? Mm. Det kan jeg lige se, hvorfor. Hvad skulle det give ekstra? Det er jo så det, der er spørgsmålet, jo. Ja. Det er derfor, jeg kaster den over på dig. Vi kan starte med, hvad tænker du? Hvad nævnte han som eksempler, som tidligere har gjort det? Altså, Mad Max Fury Road og Logan. Logan kan jeg se. Logan giver mening. Og det kan godt være, det lyder totalt, dobbeltmoralsk. At den point, jeg kommer med nu, kan man sidde, og det må jeg gerne butche mig for nede i kommentarfeltet, men det kan godt være, at den point, jeg kommer med nu, kan man trække over Parasite også. Men umiddelbart, så virker det mere oplagt til Logan, fordi de har kørt meget den her dystopiske stemning. De kører sågar Johnny Cash-musik, Hurt i traileren. Du ved, det har meget den her The Man in Black-vibe. Han går i sort-hvid suit. Så det, der giver det bare mening, at den er sort-hvid, fordi det bidrager til det her univers. Stemningen er sort. Stemningen er der i forvejen. I Parasite, så har jeg det sådan, jeg ved ikke helt, hvad præcis det skal bidrage, fordi for mig er det ikke det, det handler om. For mig er det ikke den her stemning, altså i selve filmen, det handler om, det er det her med, det er jo en film om klasseforhold. Altså, hvordan du i sociale klasse, hvordan du kan være i det højeste hierarki og det nederste hierarki. Symbolikken er hele trappeelementet. Nu har du ikke set den, men trappen er essentiel del, eller trapper er en essentiel del i Parasite. Jeg kan ikke lige helt se, hvor pointen med sort-hvid kom ind. Om det skulle repræsentere noget ærlighed. Jamen, vi er alle sammen sort og hvide i sidste ende. Eller jeg kan ikke lige se, hvad det præcis skulle give mig. Hvorimod sådan en film som Logan. Jeg har ikke selv set den i sort-hvid, men kunne forestille mig, jamen det kunne være interessant at se den i sort-hvid. Fordi den har bare lidt det her ro, man in black look. Og man kan også sige, at det kunne også... altså for mig giver det også mening, fordi det giver det artistiske udtryk til fortællingen. Altså på den måde kan man koble det sammen. På den måde, og igen, jeg har ikke set Parasite, det var egentlig også derfor, jeg smed over på dig, fordi at jeg sad nemlig også og tænkte, okay, men det jeg tænker, fordi at Michael, i hans spørgsmål ligger nemlig også det her med, at det er et easy cash grab.
og det, har, det, det synes jeg er svært. Ja. Fordi at man kan sige, hvis det nu er... Som udgangspunkt, så tænker jeg, når du laver en film, uanset hvad det er for en film, så laver du den film, du vil lave. Og igen, jeg ved godt, der er et studie, og der er nogle ting bagved, men lige præcis en film som Parasite, tænker jeg ikke, at det er den store blockbusterfilm. Nej. Så jeg tænker, at hvis at meningen var, at den skulle være sort-hvid, så det nok ikke... Og igen, det her det er ud af min egen røv, jeg siger det. Jeg tænker ikke, at det er studiet, der har sagt, den skal ikke være sort-hvid, den skal være i farver. Mm. Fordi hvis at det var, at filmen, som underforstået historie, symbolikken, fortællingen, alt det her, har haft en mening, at den skulle have været i sort-hvid, eller at man har kunne fremhæve budskabet, eller hvad det nu er i sort-hvid, så tror jeg, at den havde været i sort-hvid. Ja. Hvorimod at hvis vi snakker om altså, det kunne man sige, det lyder måske lidt over til, jeg synes, det er cash grab, men der har jeg alligevel det twist på den, at Parasite er jo, jeg tænker ikke, at det er en film, at folk de flokkes i lange køer for at komme ind og se, når det er biografen åbner igen, for at få lov til at se den i sort-hvid. Ja. Så jeg ved ikke, om det nødvendigvis er et cash grab, eller om de simpelthen bare har tænkt efterfølgende, det kunne være fedt, hvis den var i sort-hvid. Altså, det kunne give noget fedt, som man måske ikke havde overvejet inden. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er meget interessant. Fordi sådan noget som Mad Max Fury Road, det er også dystopisk. Altså, jeg kan også godt se den i sort-hvid. Mm. Jeg så den i farver, men jeg kunne sagtens forestille mig den i sort-hvid. Den her rå, den her... ødelagte verden, hvor at det nærmest er every man for himself, ja. Den bliver forstærket, når vi får den i sort-hvide. Ja. Den her dystopiske ødelagte verden bliver forstærket, når den kommer i sort-hvide. Jeg ved ikke, hvad tænker du i forhold til det her med, at det er cash grab? Det tror jeg ikke, det er. For jeg tror ikke, folk kommer ind og ser den. Jeg tror, at hvis det gør det i Danmark, så tror jeg, at den bomber helt vildt. Altså, så skal det være få forestillinger. Og fordi vi er i Corona Times lige nu, så har jeg det sådan lidt sådan, der er nogle andre film, jeg hellere vil se i biografen end den. Jeg har ikke, for det første ikke behov for at se Parasite igen. Jeg føler, jeg fik det ud af den, jeg havde behov for. Så det er ikke en, jeg sådan står i kø for og venter sådan, hvornår kommer den igen, jeg skal se den igen. For jeg synes, jeg fik det hele med første gang, og er en sindssygt god film. Men det er igen... For mig har jeg ikke behov for at se den igen, og jeg har socialt ikke behov for at se den i sort-hvid, og jeg tror bare ikke, jeg er alene om det. Jeg tror, at der er mange, der har det sådan lidt, når så kommer den i sort-hvid, jeg ved ikke helt, hvorfor den skulle komme i sort-hvid. I forhold til... Var det en birkis? Nå, det er mig, der spiser det. Det er der spiser det. Hvad er det? Nej, i forhold til cash grab og sådan nogle ting der, så for eksempel det, de gjorde med Endgame. For eksempel føler jeg, at jeg var et kæmpe cash grab, fordi de ville loppe os op på førstepladsen. Og bare lige for at keep the listeners up to keep. Ja. Det de havde gjort, det var, at de havde tilføjet nogle scener, der var klippet væk, og så er de smidt det ind. Altså de havde tilføjet nogle små bitte ting, der var noget mere med Hulk for eksempel, og så var der noget voiceover til at starte med fra Russo Brothers. Og, altså der var nogle meget, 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 meget små ting, ja, som ikke ændrede noget som helst i plottet, som ikke tilføjede noget i forhold til fanservice, fordi det var egentlig bare små ekstra scener, der var blevet klippet, som var sådan lidt, det ændrer intet i forhold til den oplevelse, jeg har fået, hvilket det heller ikke skal. Nej. Men man kan sige, det giver ikke noget ekstra i forhold til et kreativt udtryk, det giver ikke noget, det var bare, vi vil gerne udgive den igen i biografen, så vi kan få nogle ekstra penge. Så det var penge, der talte? Det er 100%. Men det var lidt den der, det stunt, de lavede med Far From Home. Ja, hvor de udgav, den der scene, som var med i traileren, ja, som ikke var med i filmen, og så kommer den igen, nu er den med, hvor det var lidt den der AAA DLC diskussion en gang til, bare i biograf størrelse. Hvor man kan sige, hvis man skulle have gjort det med Endgame, så skulle det være, fordi man havde tilføjet et eller andet. Altså, ja, man havde lavet den som 8000D, hvor at man får alle sanserne stimuleret, mens man ser den, eller et eller andet. Altså, det føles som om, du sidder inde, du får den i VR, du går med rundt sammen med Avengers i den store kamp. Det er der, der kriber Thors hammer. Ja, altså... hvis vi når ud på det niveau, ja, så vil jeg ikke sige det, Kasper, fordi så får du en ny oplevelse med, men du får ikke noget nyt af at se de her små scener, og så får genudgivet den igen, så er det lige så meget for, at de ved godt, at folk tegner sig igen, fordi Endgame, som eksempel, er en film, der er værd at se biografen, og værd at se biografen flere gange også, altså fordi at hele atmosfæren og hele
lydbilledet og selve billedet er så fedt i den film. Så, og folks reaktion. Og folks reaktion. Så det vil for mig er en cash grab. Hvor man kan sige, det andet her, den er virkelig på kanten. Ikke? Fordi man kan godt sige, at igen, jeg har ikke set Pørs, men man kan godt forestille sig, at du får noget, altså, den giver noget ekstra. Jeg ved ikke, hvad det er, men den jeg kan forestille mig, at man kunne give noget ekstra i sort-hvid. Om det er godt eller skidt, det er så spørgsmålet. Ja. Men du får alligevel noget andet på den måde. Fordi det æstetisk sker det noget andet at have den i sort-hvid. Men igen, som vi snakkede om lige før, det er ikke en film, tror vi, at folk de kommer til at stå i lange køer for at komme ind og se i sort-hvid. Så en sindssygt godt spørgsmål, meget interessant spørgsmål. Jeg synes dog, for lige at hoppe tilbage til Michaels spørgsmål, Logan, Mad Max Fury Road, rent den her dystopiske verden, det de prøver at bygge op, føler jeg personligt, bliver forstærket ved at lave den i sort-hvid. Ja, det har lidt den der sådan, når vi ser klip fra 2. verdenskrig, så er det sort-hvid. Altså, vi associerer meget trist melankoli med sort-hvid. Og Paris siger, ja, det er trist sådan plot, eller det er trist plot, men det er jo, der sker triste ting i den, det er med på, men det er jo ikke en trist film. Den er det hele, det er, hvad det er. Men hvor Logan, det er end of the road, det er old man Wolverine, nedkørt. Det kunne, altså, der kunne man tage det sort-hvid og reflektere over på Logans karakter med, han er worn out. Altså, alt farver i hans liv, det var det gone. Og man kan også sige, at lige præcis med Logan og med Mad Max Fury Road, der kunne godt være et studie bagved, der sagde, den skal ikke være sort-hvid. Ja. Hvis vi skal sælge billetter til det her, de her store IP'er, så skal det være i farver, fordi det er det, der mest pleasing. Ja. Og det, de så gjorde, det var så, som Michael skriver, at de kom i sort-hvid på Blu-ray-udgaverne. Fordi så kan man sige, det æstetiske udtryk, eller det kunstneriske udtryk, man måske har haft lyst til at give den biografoplevelsen, den kan man så få derhjemme i stuerne. Jeg kunne lige for at lukke den af, det her med at tage film tilbage i biografen igen. Fordi at en film som A Star Is Born kom jo igen i biograferne i den der hedder, hvad hedder det, når man en ekstra nummer på engelsk. Hvad hedder det? Kan du huske det? Ekstra nummer. Ekstra nummer. Hvad hedder det andet? Men det kommer ud i biografen igen. Jamen, det er noget, nu er jeg nødt til at finde ud af, hvad det er. Ekstra nummer på engelsk, tror jeg. Ekstra nummer engelsk. Encore? Encore? Ved du ikke det? Ham jeg siger, gør det ikke det? Det er Anders, der sidder sådan der, som han siger ikke så meget. Vores faste lytter. Trofaste lytter. Trofaste lytter. Han lytter aldrig, men nu har vi sat ham i hulen. Vi har for første gang involveret ham i filmhulen, og nu har vi navnet ham Ron Anders. Mm. Han var vores fantastiske fotograf. Han er vores faste fotograf i det her smæk og lækker promovideo, vi smed i forbindelse med morgenkaffe med filmhulen. Jo, ekstra nummer hedder Encore. Min point var bare, den hed Star Wars Born Encore Version, hvor man havde kvarter mere materiale med, som højnede filmen. Og det igen, det kan godt være det dommeralsk, men jeg synes, det gjorde noget for filmen. Jeg først havde lyst til at se filmen igen i biografen, men det var 2-3 måneder efter, der var taget plakaten, så det var ikke muligt længere. Så kommer den igen, ja, det var ikke 3 måneder, men en måneds tid, 2 måneder. Den her Encore Version, som er kvarter længere, som virker lidt til, at studiet, producenten, Bradley Cooper, klipperen, whoever, har lyttet til folk og sagt, okay, det er folk, de kritiserer den her film for, det er det her ark her i filmen. Fint, vi tager det, vi ekstra materiale, vi har, og putter det på, og så laver vi en encore, og viser folk det en gang til. Og det er sådan lidt en mulighed at kunne sige, okay, hvad med den her version her? Er den bedre, end den, I fik til at starte med? Hvilket den er, en meget bedre version. A Star Is Born er en fantastisk film, den ene udgave eller den anden, men encore version, eller director's cut, tror jeg, den hedder nu, den er bare den smule bedre med det kvarter der. Og uden at sige, hvad det præcis er. Men det er jo et sted, hvor man siger, der er en, i hvert fald for min optik, et grundlag for at genudgive den, for at sige, nu prøver vi igen, hvad siger I til den her udgave? Batman vs. Superman. Altså, samme eksempel, ikke? Filmen giver ikke nogen mening. Nej. Biografudgaven giver literally ikke nogen mening. Den giver på størrelse altså, ikke mening. Og så ser du den en halv time ekstra, ikke? Det gør godt nok, at filmen bliver været 3 timer lang, men den bliver en betydeligt bedre film. Ja. Altså, fordi den giver mening. Ja, lige præcis. så man kan sige det sådan, at... Altså, men der er det jo også studiet, der har været at sige, vi gør lige noget ved det her. Ja. Hvor man kan sige... Og igen, det er en helt anden snak. Skriv det ned i kommentarfeltet, hvis vi skal tage en snak omkring studiepåvirkning af film og sådan nogle ting. Der, men man kan sige, der bliver taget nogle beslutninger uden omkring den kreative proces, som går ind og påvirker filmen. Ja. Og forringer kvaliteten, kan man sige.
Hvor andre gange, der kan man sige, der kunne man sagtens klippe den med. Altså typisk så er det jo omvendt, ikke? Der kan man sige, der kan man godt skralde noget af filmen, og så vil du måske få et endnu skarpere, film, end man fik oprindeligt. Men ja, jeg synes, det var en super god point at slutte af med. Men et film skal bare ikke begynde på det her. Nej. Det er meget stop. Ja. Skal jeg tage den næste nyhed? Ja, jeg har ikke flere nyheder. Så. Du har ikke flere nyheder? Nej. Fint nok. Den næste her, den er lidt i tråd med, hvad vi snakkede om sidste uge. Det her med, at tingene skulle åbne op igen. Og det er egentlig bare kun, fordi der er kommet et spændende... jeg tror egentlig, det faktisk er noget forskningsstudie, noget de har målt og offentligt lagt ud. At det er i Norge, åbnede man op for biografer igen i sidste uge. Eller forrige uge. Kan jeg ikke huske, hvornår. Og det var 30 ud af 200 biografer åbnet i Norge. Her er det maks 50 personer per sal. Og ellers op, ligesom det forventes i Danmark, så må publikum ikke sidde ved siden af hinanden, des mindre de er i familie. Nordisk filmbiografer Ringen Kino i Oslo meddeler, at de solgte 96% af deres tilgængelige billetter i denne weekend, hvilket bringer dem op på mere end 1.000 solgte billetter. Samlet er der i landets biografer solgt 7.187 billetter i alt, hvilket beskrives som flot under omstændighederne, men selvfølgelig stadig langt mindre end de plejer at tage det. Og inden jeg smider den over på dig, Morten, det synes jeg er skide interessant, at de sælger, særligt i procentsatsen, 96% af alle billetter bliver solgt. Det er det her med, at you don't know what you got til vi er med sig en et alert, for at citere den gode svensker, når nu vi snakker om Norge, at når man får taget sådan en ting, gængst ting, som er gået i biografen for folk, så går det op for en, man savner at gå i biografen. Og det reflekterer i, at ja, de har ikke haft lige så mange billetter til salg, men dem, de har haft til salg, har de næsten solgt alle sammen. Der var 4% tilbage. Og så er det selvfølgelig også nøje udvalgt, hvilke film, der skulle køre i biograferne. Det er blandt Klovn The Final, var en af dem. Som vi har lavet en snak om i samarbejde med Lokal TV Fyn. Hop ind på deres YouTube-kanal og lyt til os og se os snakke om Klovn The Final og de to foregående film. Eller hør os udfordre Danmarks klogeste klovn-person i Danmark, Isabella Bast, og prøve at udfordre hende i hendes klogskab på Klovn. Vi skal tilbage til biograferne åbner. Ja. Hvad er dine tanker om de tal her? Hmm. Er det positivt? Fordi det rygtes lidt, at biograferne vil lukke og slukke i alt det her. Nu prøver jeg min cousin, ja, som du brugte hele køreturen på at kritisere. Det ved jeg. Nå, nej, det var bare et butterdej. Butterdej, det ser meget grov ud. Ja. Det ser faktisk rigtig kedeligt ud. Det ser faktisk ret sundt ud. Det ser faktisk virkelig kedeligt ud. Nå, du snakker. Hvad hedder det? Ja, men det er fordi, jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg skal sige til det. Altså, jeg synes, det er positivt jo, at de sælger så mange billetter. Og jeg ved ikke, om det nødvendigvis er så overraskende, fordi man kan sige, 7.000 i hele Norge er måske ikke så mange, ikke så mange mennesker i forhold til, hvor mange indbyggere de er. Hvor kæmpe land det er. Ja, så man kan sige, at sådan rent film superfans, der elsker at gøre biografen og gør det næsten religiøst, der har du nærmest de 7.000 jo. Ja. Så på den måde ved jeg ikke, om det er så overraskende. Man kan sige, at det er selvfølgelig positivt, og jeg tror også, at når der på den tidspunkt bliver åbnet endnu mere op for biograferne, altså eksploderer det endnu mere. Ja. Der kan sagtens være noget af det der, som du sagde, det der med, at du ved ikke, hvad du savner, før du mangler det. You don't know what you got till you're missing it a lot. Yes. Præcis. Det tror jeg helt sikkert også, der er noget af det der med, at man måske finder ud af, at sidde og se en film alene derhjemme eller med sin familie, ikke er det samme som den der fulde oplevelse, som vi snakkede om lige før. Det her med, at reaktionen ved andre mennesker, når du for eksempel ser Endgame eller Star Wars, eller hvad det nu kan være i biografen, de her store blockbuster, eller da vi så Lighthouse, ikke, det var også en fed oplevelse efterfølgende, fordi folk de kiggede rundt på hinanden og tænkte, hvad fanden har vi lige set? Ja. Så man kan sige, at jeg tror virkelig, at jeg ved ikke, om folk de har taget det for givet, men man kan i hvert fald sige, at jeg tror, der mangler savner det. Fordi ikke at der er udkommet så mange nye store blockbuster-film på streaming, men man kan sige, at dem, man måske har set, har måske virkelig lidt underwhelming, eller man har haft lyst til at dele med nogle flere. Så på den måde tror jeg måske, det er meget fint. Jeg ved ikke, om der er så meget overraskende eller positivt i det. Jeg glæder bare til det åbner igen. Ja, det tror jeg bare mange, der gør. Fordi jeg havde en snak med en klient ude på den klinik, jeg arbejder på, omkring det her med, at en gængs ting, som netop at gå i biografen, er egentlig noget, man mangler og savner at gøre, fordi det er sgu hyggeligt.
Og er nok noget, man tog for givet. Så at man netop tænker, åh, det glæder mig til at kunne begynde på igen. Mm. Ligesom man glæder sig til at kunne tage på café. Eller nogen glæder sig til at kunne tage på bar kl. 14 om eftermiddagen tirsdag. De her ting, man gjorde før. Nu kommer der en filmhulen-opfordring til jer derude. Life Lessons. Når det her det åbner igen, nyd det. Sug det til jer. Nyd det. Sæt pris på det. Men husk nu på, at verden er skrøbelig. Vi kan miste det igen. Lad os nu lade være med at glemme det, vi har lært i det her. Og husk at sætte pris på de ting her. Fordi at nu har vi haft 2 måneder, hvor vi ikke kunne gå i biograf. Vi kan ikke tage på café. Vi kan ikke tage på bar. Det kan vi igen lige om lidt. Okay, så lad os nu ikke bare lige glemme alt det, vi lige har været igennem. Og sige, under the rock. Husk på, vi skal også lære noget af det her. Den er ikke særlig god, den croissant der. Er den ikke det? Nej. Vil du prøve at smage den? Ja. Vil du smage den, Anders? Jo. Anders får det stort spil. Tak. Anders, du får en anden lov til at være med i podcasten. What? Ja. Hvordan er det at være live? Det er nice. Det er nice. Så ser man, hvor meget det bliver klippet fra, hva'? Åh, satan. Den nyhed, vi lige snakker om, den har vi taget 4 gange. Ja, det har vi ikke, men jeg tror folk, de er helt med på det one take, det her. Og apropos nu, hvor Morten har... Det er meget godt. Nå, ja, nej, men det vil jeg til det der butter dig der. Mm. Det skal... Min tung... Jeg har et stort fedt hår i min morgenmad der. Ja. Det er nok mit eget. Det tror jeg også. Det er det ikke, for det er vidt. Nå, men hvad var det, jeg vil sige? Jeg går lige butter dig. Der skal masser af butter dig. Det skal være sådan, at jeg tager en bid af en croissant, så skal det bare ligge som en flage hen over min tunge. Ja, det, skal og på, over alt på dit tøj, og i ansigtet og i håret, ja. Og du skal have støvsugeren frem efter. Det skal, ja, det skal bare have det hele. Ja, det skal have det hele. Super godt. Og det smager ikke af noget, så det er bare super godt, jo. Jeg var faktisk i Aarhus for her weekender siden, hvor vi fik en croissant fyldt med alt muligt mandel-ramons og mandel ovenpå. Det var en hel middag for sig selv, og den var så gross, og den var så butter dig, at det halve kunne være nok. Den talte lige til sjælen på mig. Den var god. Hvor sand den var god. Jeg kan huske, hvor det var henne. Nå, nej. Vi kunne meget godt tænke os at få noget feedback på lyden her. Hvis vi skal finde en ting, vi skal give feedback på, så er det lyden. Fordi det er, vi skal lige prøve det af. Vi er vant til at snakke til en mikrofon, når vi sidder indendørs. Når vi sidder, som vi gør her, så vil vi bare bruge en mikrofon fremadrettet. Men nu havde vi sat os for, at vi skal altså lige prøve dem begge to af. Så giv lige noget feedback på, hvordan lyden den er. Bliver det for professionelt? Bliver det simpelthen for lækkert at høre på? Hvor stemmer de sådan lidt for lækre at høre på? Eller er det... Jeg skal lige kigge, om jeg har flere af det så. Flere nyheder. Jo, Alfa 4. Kommer en Alfa 4? Eller hvad hedder han? Ja. Mikke Øgendahl? Eller ja. Hvad hedder han? Instruktøren? Ja. Hedder Lau? Det... Ham, der laver nærmest alle komikerfilm. Gør han det? Nå, jeg er selvfølgelig så... Rasmus Heide, ja. Tror jeg. De har sat sig ned og prøvet at skrive et manuskript til Alfa 4-4. Det lyder rigtig dumt. Alfa 4? Er det for 1-4'en, ikke? Eller hvad er det? Alfa 4. Alfa 1, Alfa 2, Alfa 3, Alfa 4. Alfa 4, 4. men hvis ikke historien er der, hvis ikke plottet er der, så vil de droppe det. Men de har nogle, quote, vilde idéer. Mm. Jeg tror, vi begge to er lidt ligeglade. Skal nok se. Jeg ved ikke, går du op i det? Nej, altså jeg elsker Mikke Øgendahl. Nå, okay. Men kan du lide de her film her? Altså jeg synes, de er fine nok. Altså, ja, det er bare sådan lidt fine nok. Altså jeg tror, vi snakkede om det i forbindelse, da Martin var der, vi snakkede om fængslende feriedage. Så vi kan lytte til på Spotify, iTunes og din foretrukne podcast app. Hvad er det? Altså det her med, at det er jo ikke, det er ikke blinkende lykner. Altså, og det tror jeg heller ikke, de sigter efter. Nej. Altså, jeg tror ikke, de sigter efter the next big thing. Og det er helt fint. Altså, jeg synes, det er sjovt. Jeg elsker Mikke Øgendahl. Jeg elsker de skuespillere, der er med, og de komikere, der er med. Og jeg griner, når jeg ser det. Altså, men det er ikke det næste store. Nej. Og det behøver det ikke være. Altså, det er fint. Det er fint. Altså, de skal, altså det er lidt det der med, at alt behøver ikke at være det næste store revolutionære, vi ændrer hele komiker-genren efter den her film her. Det behøver det ikke være. Altså, de kunne lave 10 af de film her, og det er fint. Ja. Altså, det skal bare ikke være en kopi af det samme, man lige har lavet. Så hvis man finder på noget nyt og laver et eller andet vildt sjovt, så er det fint nok. Ja. Jamen, det er ikke noget, man vil savne, og man vil se det, hvis det kommer. Ja, præcis. Det er fint nok. Så. Vi rangerer den ind, det er fint nok. Ja. Fint nok nyhed. det er fint nok nyhed. Så, ja. Men altid glad for at se mig i Gøgendagen. Altså, ja, jeg har ikke set noget som helst af hans seneste stand-up. Nej. Så det seneste, jeg har set, det er den der Spas.
Ja, hvad hedder det? Som skulle være en af de dårligere, men stadig sjov. Ja, jeg var inde og se, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder nu, det var også nogle år siden, jeg så det, men tre år siden, jeg så hans sidste show. Live? Hvor, ja, hvor cool. At samme Astrid i Horsens. Herning, var det. Boksen. Ja. Hvor at noget af det, jeg sådan snakker om, eller vi snakker om, efter vi har set den, det er lidt, at han bliver lidt voksen med sit publikum. Man kan godt mærke, at det bliver mere, der kommer mere politik ind over, og altså, de emner og de ting, han snakker om, bliver mere alvorlige. Altså, okay. Blandet med Mikk Øgendahl, spasmer og alt muligt. For kaster rundt, at synge kaster op på scenen. Selv rundt på scenen. Ja. Ja, okay. Så ja, kæmpe fan. Ja, okay. Ja, det er noget tid siden, vi har set Mikk Øgendahl. På det store lærred, er det ikke det? Har vi set dem siden alle for tre? Den er også kun 2 år gammel eller sådan noget. Ikke fordi den er så gammel. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Har du flere news? No. Jamen så er vi ved at være ved vejs ende, og vi er glade for, at I har tunet ind og lyttet med så langt her. Vi håber, I har nydt dagens episode med en varm kop kaffe eller lignende, ligesom vi har. Det blev lidt en anderledes episode i form af, at vi ikke skulle sidde udenfor, vi sidder ikke og nyder af det gode vejr, fordi det danske vejr ikke vil have, at det er godt vejr på fucking 16. maj. Det er, jeg tror, det er 4. eller 5. 16. maj rap. Og nej, var det noget med, at man kender en, der har fødselsdag i dag? Det har ikke noget med det at gøre. Nå, nej, jeg synes bare, der var noget. Var der ikke en, der snakkede om, at have fødselsdag? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men det er også bare, hvad det er mig. Men det, nogen har nok fødselsdag. Nogen har jo fødselsdag. Ja, ja, altså, det er jo det er i hvert fald ikke... Nej, det har ikke noget med det at gøre. Så, men vi håber så sandelig at kunne sætte os ud i solen igen og nyde en kop kaffe i solen, fordi det er jo det bedste, det er at sidde i solen om morgenen med en kop kaffe. Og høre fuglefløjt. Og dynerne rundt om benene, som jeg sagde sidste gang. Og høre fuglefløjt op i mikrofonerne. Vi er på Facebook, Filmhulen. Vi er på Instagram, som hos Filmhulen. Tak, Norge. Vi er på din yndlingspodcast-app, som vi allerede har sagt den 4-5 gange i den episode her. Der skal I selvfølgelig bare søge på Filmhulen. Hvis I vil lytte til den her episode her på YouTube, så er vi selvfølgelig også der, for vi er Danmarks mest visuelle podcast. I skal bare søge Filmhulen, så er vi over det hele derinde. Der er en masse godter. Der er hver søndag, er der en highlight-video eller andet, som er... Vi synes, det er sjovt. Det er ikke sikkert, det er sjovt. Vi synes, det er sjovt. I kan selvfølgelig også lytte til episoderne derinde i deres fulde længde. Det var alt for dagens afsnit. Hej hej. And take down that walker.